Goddag og velkommen til køkkenet. I dag vil vi lave noget mad. Vi har startet ovnen, den kører. En lille forret vil vi tilberede. Og så vil vi lave et sovs bagefter. Men som I kan se her, så er det allerede begyndt at ligne noget. Så det er godt, vi har sat gang i blusset, der er godt varmt. Der ligger lidt forskellige dejlige sager at svømme rundt. Ja. Hvad er det, vi skal til? Det er som om, det smager lidt for meget af... Det kan være, hvis du lige står lidt med det. Og så kører vi ned igen. Det er faktisk på væggene, det foregår. Man skal ikke være bange for at folde sig ud. Ind i ovnen med det. Og så synes jeg, at vi gør lidt rent. Vi gør lidt rent efter os her. Det skal ikke komme hen og blive alt for meget. Vi har jo snydt lidt og gjort det lidt lettere for jer. Så vi tager simpelthen det hele ned i blenderen. Ja, vi skal slet der. Sådan der. Ej, det mangler lidt mere. Har det begynder at dufte. Så godt rundt med det. Sådan der. Det er godt til, hvis man skal have en sund morgenmad. Godt med vitaminer i. Det smager faktisk godt. Men det er ligesom om, at det ikke er helt færdigt. Så jeg synes, vi skal give det lidt mere i blenderen. Nu gør vi så lidt rent. Den her, den gemmer vi til senere. Der er sikkert nogle gæster, der gerne vil smage på det. Var det det, vi skulle? Hvis man har røget i omkring 60 år, en karton grønne tesylter om dagen, så er det også lidt lige meget, hvordan det hele smager. Ja. Så skulle det være rimelig rent, hva' min ven? Ja, det ser da godt ud. Så løs. Det er godt med en lille... Sådan. Ser vi her. Går vi lige lidt tæt på kameraet. Se hvilket vidunderligt lille måltid der er her. Lille forret, man kalder det en brød med pølse og... Nu skal vi bage. Det er jo en oldgammel. Så har vi med lidt mel. Hvor det virker. Og jeg glemte helt, at... Hvor det virker! Hvor er det kæft nu. Og det er meget vigtigt, når man står med madlavning, at man ikke er bleg for at bruge armene. Jeg skal ind. Og hvad var det næste projekt så? Tager du mandarinerne her, clementinerne, og så pakker du simpelthen dem ned i her. Meget gerne. Meget nydeligt ned i her. Så kan du se her. Jeg ved ikke om jeg... Der var en lille godte til far her. Vi kan se, hvordan det ser ud. Det ser dejligt ud, ikke? Det får I lov til at smage på bag. Ved du hvad? Prøv her. Ja. Lige vaske hænderne i en gang mayonnaise og mælk. Det tager som regel det værste af smerten væk. Sådan der. Så har man også smurt hænderne godt. Så hvis man skal stå og arbejde med nogle ting, så kan man ligesom stå og arbejde med det. Nu skal vi lige have ældet de sidste mandariner. Sammen med lidt pebernødder fra den dejlige jul. Goddag igen. Ja. Jeg er lige i gang med at ælte de mandariner og peber. Som skal bruges til vores lækre salami burger. Jeg foreslår, at vi laver en gratin. Hvad siger du til det? Ja,
Rigtig god den. Jeg skal lige hurtigt have fordelt det her dejligt ud. Så kommer der ligesom gang i det. Det giver lidt i selve flavoren. Okay, ja. Det er lige. Det er meget. Væk med det. Det var jo så. Satan så! Satan! I må undskylde madeligheden, men jeg bryder mig ikke om, at min mad ikke bliver, som jeg gerne vil have den. Men det kan være, nu når denne ret er gået lidt i vasken, så skal vi gå videre til næste ret. Jeg synes faktisk, at det kunne være, at vi skulle bage et tobaksbrød og mel. Det er som om, det giver ikke helt smag nok. Men man skal ligesom have dejen rigtig spændstig. Man kan mærke det, når man står med den mellem hænderne. Jeg ved ikke, om I kan se det. Skal det ned i her? Der er mere, hvor det kommer. Ned i posen. Man kan ligesom fornemme, hvordan den trænger ind. Jeg trænger ind. Jeg trænger ind. Det skal helst lige så dejligt som muligt. Som en. Og så har man kun de søde rester tilbage. Og gnider den opad. Ej, hvor skal det.